Mathias, du starter. Skal jeg starte? Nej, det er mig, der starter. Det er Gaben, der starter, ja. Balsam. Balsam. Time out. Kan du helt okay? Jeg begynder at øste i toppen. Pizza. Time out. Tiger balsam. Balsam. Tiger balsam. Tiger. Tiger balsam. Balsam. Tiger pizza boy. Pizza. Pizza, boy. Pizza. Tiger balsam. Balsam. Tiger balsam. Tiger. Hvad laver du? Det er time out. Han er... Nå, du skyder derovre. Det er så typisk. Der er så meget i den her stadigvæk, Det er mand. bare fordi, jeg ser det for hurtigt for dig. Jeg kunne ikke engang nå noget. Du må ikke ryge samtidig med at spille spil. Det må du ikke. Han må simpelthen ikke ryge, fordi så ødelægger det lidt af stemmen. Det er bare fordi, han er for hurtigt for dig, kender vi. Jeg har ikke drukket nu. Alt for hurtigt. For langsomt. Kan de drikke det hele i verden, vi bliver nødt til at sige, han sidder og... Balsam, den trækker rigtig ud, mand. Så skal man være helt op på hovedet, fordi så kommer der alt bare lynhurtigt. Balsam. Jeg starter med at sige, det er dig, Daniel. Tigeren balsam. Balsam. Tigeren balsam. Balsam. Tiger. Tigeren balsam. Balsam. Pizza. Ej, det var det gælde tegn. Oj! Det er det tegn. Så tager vi 20 armbånd lige på stedet. Jeg har lagt mærke til Candy, nu har du bare lært hans tegn uden at... Det er det eneste, du siger nu. Balsam, nu kører den. Den er med let, den der. Skal du ikke sætte den der Nathalie? Balsam. Pizza. Pizza. Balsam. Pizza. Pizza. Balsam. Balsam. Tigeren. Ej! Akademiker, Jeg jeg har mand. Ja, jeg har ondt i halsen. Ej, det der, det duer slet Det gælder ikke, det gælder ikke. Ja, det er ligesom til eksamen der. Så har jeg ondt i halsen. Nej, det duer slet ikke, det der. Okay. Tigeren, time out. Du bliver med at lave dit tegn. Tigeren, time out. Okay. Time out. Balsam. Balsam. Tapper. Time out. Er der pissepause der, eller? Ja, jeg gør det bare pisse. Ja, jeg skal ikke være færdig til. Det er så ved jeg. Tag lige to rødvin. Time out, Kian.